Yo, 2022, Benjamin Christiansen. I lad være, du skal ikke komme her. I lad være, du skal ikke komme her. I lad være, du skal ikke komme her. I lad være, I lad være. Vær, du skal ikke filme med mig mere. For så går jeg amok, og så er det ikke rart at være her. Herfra til i morgen kan jeg stå og være doven. Der er ingen, der siger noget, så jeg må gerne bryde loven. Kisuan spørger, om vi skal lege. Jeg siger nej, for han prøver at udstille mig. Kisuan spørger, om vi skal lege. Jeg siger nej, for han prøver at udstille mig. Ej, lad være. Du skal ikke komme her. Ej, lad være. Du skal ikke komme her. For han udstiller mig på TikTok og Insta. Går det viralt? Ja, det tænker jeg. Hvis I tænker jer om og bruger jeres hoved, så kan I regne ud, hvem der står for skud. Kisuan spørger, om vi skal lege. Jeg siger nej, for han prøver at udstille mig. Kisuan spørger, om vi skal lege. Jeg siger nej, for han prøver at udstille mig. Ej, lad være. Du skal ikke komme her. Ej, lad være. Du skal ikke komme her. Ej, lad være. Du skal ikke komme her. Ej, lad være. Ej, lad være. Men Kisuan er en rigtig god mand. Især når han finder sit gode hjerte frem. Stop med jeres hate, og stop med jeres pjat. Det er pisse irriterende, og dybt godnat. Ej, lad være.